Jeg sidder nu her med Sao Paulo. Og Sao Paulo, hvem fandt på navnet Sao Paulo? Hvem har lyst til at svare på det? Det var faktisk... Ja, tak. Det var faktisk, fordi vi havde ligesom spillet sammen i noget tid. Og så var vi sådan, nu skal vi have et bandnavn. Og så op på, Og så havde vi en tavle nede i øvelokalet, hvor vi havde skrevet en masse navne op. Og så var der ligesom to af de navne, der stod på tavlen. Det ene, det var Sar, og det andet, det var Paolo. Og så var der en, der sagde, hvad med, vi sætter de to sammen? Og så var resten, det er historie. I er fem venner. Hvordan fandt I på at lave et band? Hvem har lyst til at svare på det? Vi mødtes på en efterskole. Jeg kendte Johan fra folkeskolen. Vi har gået i folkeskole sammen. Og vi har altid snakket om, at vi gerne ville have et band sammen. Men, og så tog jeg ligesom på efterskole, og så fandt jeg de andre gutter. Og så sagde jeg, vi er nødt til at have Johan med os. Han er en god guitarist. Og så var vi fuldtallige. Hvordan kan det være, at I jeres nummer Stop Believing synger omkvædet på engelsk, og resten af sangen på dansk? Det er jo den eneste af jeres sange med en engelsk titel. Det var faktisk det første, der kom til det nummer. Det var det engelske omkvæde. Det kom meget umiddelbart en tur, da vi var i sommerhus. Jeg synes, at det var fedt at synge Stop Believing ind over de der synthesizer. Og så kom der ligesom en dansk tekst udenom. Det var faktisk også helt oprindeligt, fordi at i starten der havde vi ligesom, vi havde melodien til omkvædet, men der manglede noget tekst, og så Anton, han sagde til Emil, at han syntes, det lød lidt som Don't Stop Believing. Og det syntes Emil var rigtig irriterende. Så også lidt for at provokere Anton, og for at drille ham lidt, så lavede han så omkvædet, hvor det var Stop Believing. Det er første gang, I skal spille det her på Sølund Festivalen, over på den anden scene. Hvad er jeres forventninger til denne koncert? Hvem har lyst til at svare på det? Jamen, vi tror, det bliver rigtig sjovt. Vi glæder os rigtig meget. Vi har hørt meget godt om Sølund Festivalen, og at der bliver gået amok. Det glæder vi os til at se. I er i gang med at lave jeres debutalbum. Hvornår kommer det på gaden? Det er breaking news, der er bare. Ja. Jeg vil ikke have fortalt det nu. Nej, det har vi ikke fortalt endnu. Ja, til efteråret. Det kommer til efteråret. Vi må ikke komme det nærmere, tror jeg. Vi kommer det ikke. Vi må ikke komme det nærmere. Vi kommer det ikke nærmere. Nej. I var i sin tid ugens uundgåelige i P3 med sangen Klap til Fædrelandet. Hvordan var det? Det var fedt. Hvem har lyst til at svare på det? Ej, det var så fedt. Det har vi jo drømt om i mange, mange år. Og nu kom vi så ud med den her single efter, jeg tror det er 2 år efter Stop Believing. Og det var bare fedt, at det gik så godt. Og den nåede ud, og folk tog imod den, og der har været god respons. Så fedt. Jeg siger tak til jer, og så held og lykke med jeres koncert over på den anden scene. Selv tak. Selv tak.